Den her kedelige hvide væg vil vi gerne give lidt spræl. Og det har vi tænkt os at gøre med den, der hedder KC14. Det er en indfarvet spiralmasse, og vi har tænkt os at bruge den, der hedder Burnt Ruby. Det er en mega flot farve, så den skal vi have puttet på væggene her. Men inden, så dækker jeg lige godt af, så jeg ikke kommer alle steder hen, jeg ikke skal. Og så har jeg selvfølgelig husket flere forskellige sparkler for at få en masse forskellige nuancer og dybder i den. Så lad os komme i gang. Så fik vi sparklet den her KC14 væg 2 gange. Den stod et døgn, så nu er den klar til at kan blive sleven. Og det er altså en håndslibning og i sådan nogle cirklende bevægelser. Jeg bruger sandpapir 220 eller 240, som jeg har med her. Når det er sleven, og det er lige blevet støvet af, så er den klar til topcoat. Det er lidt specielt, fordi det skal nemlig dubbes på. Det tager lidt tid, men det er vigtigt at blive dubbet på. Og ingen løber, fordi de ses meget tydeligt, så vær lige forsigtig. Og så er det ude i en køre. Når det er tørret og fået 2 gange topcoat, så skal det poleres igen med sandpapir. Og det er den sidste del her, der gør, at du får dybden. Så det skal vi i gang med nu.